når jeg bliver gammel, så vil jeg virkelig insistere på at have et sexliv. Om jeg så skal med glidecreme og stikpiller og Viagra og hvad man nu ellers skal få til kvinder. Jeg vil gerne være sådan en, der ligger og knaller, når jeg er 98, med raslende knogler og helt skøre slimhinder. Jeg tænker faktisk tit, at jeg er gammel. Når jeg kigger mig i spejlet, så tænker jeg, gud, jeg er jo gammel. Eller hvis jeg ser et billede af mig selv, så tænker jeg, gud, jeg er jo en gammel dame. Og så smager jeg lidt på ordet, og så tænker jeg, det passer mig egentlig meget godt. Jeg tror næsten, at jeg vil være lykkeligere for min mand om 10 år, end jeg er nu. Og, altså, for jeg er gladere, også gladere for ham nu, end jeg var for 10 år. Altså, man bliver gladere og gladere for hinanden, fordi man kommer til at se hinandens forfald. Det synes jeg, der er en meget stor generøsitet i. Vi er nogle gange allerede sådan, hvor vi sådan, når vi skal kysse hinanden, og brillerne klak, klak, og mærkelige gamle knæ og sådan noget, så får vi grineflip over, hvor gamle vi er. Man kan også bare forlade hinanden og finde en, der er yngre. Eller det kan mænd i hvert fald nogle gange. Men det, når man vælger ikke at gøre det, at man vælger at være sammen, det synes jeg er noget meget smukt. At man er nogle kejserpingviner, som bliver sammen hele livet.